Velkommen til Lokalhistorisk TV i anledning af Hirtshals 100 års byjubilæum. Hele året 2019 fejres 100 års jubilæet i Hirtshals med et væld af aktiviteter, arrangementer, fester og events. Alt sammen under sloganet Hirtshals by og havn i naturens favn. Dagens tre film varer i alt en god times tid. Den første film er et gensyn med århundredets fest i Hirtshals Idrætscenter lørdag den 19. oktober 2019 i anledning af 100-årsjubilæet. Efter velkomst ved Jens Kono Andersen og Michael Bjørn Vejhøj fra Hirtshals Musikforening får de 700 gæster serveret lækker mad fra Hirtshals Idrætscenters kafeterie. Underholdningen er lagt i hænderne på ikke mindre end tre bands. Først på scenen er Sloprock Band med Kjeld Thorbjørn i den vokale forgrund. Herefter er der et festligt gensyn med Ib Grønbæk og Container Kvartetten. Og til sidst bliver der danset til Petrols og sangerinden Katarina Hjulmand. Den anden film er fra indvielsen af haven ved den svenske sømandskirke den 23. februar 2019. Vi skal opleve en meget stemningsfuld koncert med Nordsøkoret under ledelse af Vibeke Rolskov. Man kan se, at de 17 korsangere i Nordsøkoret befinder sig godt i sømandskirken. Den tredje og sidste film er også fra Sømandskirken den 23. februar 2019. Vi får en flot koncert med Hirtshals Spillemandslag under ledelse af Vagn Adler Madsen. De 7 musikere leverer rigtig traditionel spillemandsmusik. Alle tre film er filmet og redigeret af Per Gunnar Christensen. God fornøjelse. Hvor har vi glædet os til i aften? Jamen, det er jo helt vildt. Det her, det bliver over 100 års fest. Det er overbevist om. Jamen, prøv nu at se. Er I klar til en fest? Ah, vi prøver lige igen. Er I klar til en fest? Er I sultne? Det er lidt en skam, fordi nu skal Jens og jeg jo stå heroppe og lige fortælle jer lidt omkring, hvad der skal ske i aften, og det regner vi med, det tager cirka 7 kvarter, fordi så kan I nemlig rigtig mærke, at maven den begynder at rumle. Hvad er der skal ske i aften egentlig? Jamen inden vi fortæller, hvad der skal, så vil jeg godt lige fortælle om, jeg kan huske tilbage i starten af 80'erne, da jeg faktisk til min første halvfest, heroppe i Hirtshalshallen. Der spillede Snapshot. Ja, det gjorde de. Og ved du hvorfor de har dobbeltdør i hallen, Michael? Det er simpelthen fordi, jeg havde så store briller dengang, at jeg kunne ikke komme ind med en enkelt dør. Jeg kan huske tilbage, fordi det er jo 100 år siden, vi startede. For 100 år siden, der var jeg til halvfest heroppe. Der spillede No Good. Men, de kunne ikke i aften, så der er også nok lokale mennesker, så vi har været sådan lidt lemfældige og hyret lidt folk udenfra. Vi har været i Tornby. Ja, det har vi. Vi har også været andre steder hen. Jo, vi har været i Tornby, og så har vi hyret Sloprock Band. Ja. Så hvem kommer mere, Michael? Jamen, de her tider, der bor han ude i Hujlev. Hey, Ib, men han kommer her fra byen. Ib Grønbæk kommer. Det gør han. Hvem følger med Ib Grønbæk? Jamen, det er jo hele hans band, de der containerkvartetten. Det bliver, tror du, de kan det der med containerne? Det tror jeg. Det er gud. Det er rigtig, rigtig, rigtig gud. Og så kommer der nogen, der skal slutte ballet af.
hold nu fast, de spiller elendigt. Men jeg fire kunne I ikke tage over i stedet for dem. Jo, nu, ved du hvad, de her dejlige drenge, der også hver onsdag til musik under trappen plejer at lave et brag af en fest, de kommer også og laver et brag af en fest nu her bagefter. Giv lige en kæmpe stor hånd til Petrols! Tak. Og de elsker faktisk Hirtshals. Det gør de. De kan slet ikke undvære Hirtshals. Hvis ikke de siger ja til det, så får de nok bank senere. Elsker I Hirtshals? Ja, det gør vi. Ja, det gør vi. Ja, ja, ja. Det er enige. Det er enige. Det er enige. Nå. Hirtshals elsker også jer. Hvem står egentlig bag sådan noget skidt her? Jamen, der er flere, der står bag det her skidt. Det er ikke bare sådan, der stiller på benene. Jamen, og hujers fest, det er da ikke bare noget med at rejse sig op og så sige, nu er jeg blevet hujer over, så jeg holder lige et fest. Der skal der... Jamen, det er jo samarbejde blandt andet med Jørgen Kommune. Men Jørgen Kommune? Hvem står så i baren? Er det Arne Bolt? Det er ikke Arne Bolt, men det er tæt på. Det er LT-event. Det er Sviersen. Sviersen, det er... Nå, ja. Giv lige en kæmpe stor hånd til LT-event! Nå, ja, og så er der også de der fra Handelsstandsforeningen. Hirtshals Handel og Erhverv. De er også med. Ja. Og så den der musikforening. De, ja, det er vist bare... De sender altid sådan noget træls nogen til at stå og snakke op på scenen. Ja, det gør de. Nå, Michael. Var det ikke det? Jo, jeg tror bare, vi mangler en enkelt ting. Er I klar til århundredes fest? Skål! The sun goes down.
Tusind tak. Lige om lidt, så skal vi have stillet scenen om til... Det er ham ude fra Tornby. Det er han er fra Tornby. Ja. Se Tornby. Er I klar til Slap Rock Band? Så spis lige det sidste kage. Så lige om lidt, så kommer der musik, og så går vi ned. Og så skal de her drenge, I kommer igen senere. Gør I ikke godt nok det? Giv lige på vej ned en kæmpe stor hånd til Petros! Jeg synger med på bordet over nat. Og når vognen er jul og er på bøse, så kommer med en gang med et af fat. Og lige at tage sin medmang med i skoen. Og myren kisser fodret, så det sviger. Vinder lige sig i en øst, der går efter uden. Og tænk på godt og kone eller piger. Nej, jeg kunne aldrig tænke på flygt til Tjuenavn. Jeg ser jo alting som bare faste navn. Godaften, vi hedder Slap Rock Band. Og vi er de direkte afvikere efter det gamle Slap Rock Band. Der spillede i 1970'erne og 80'erne. Og som huserede i spillestederne og på hitlisterne dengang. Det gamle Slap Rock Band, det er på plejehjem. Og derfor er der kommet ny til. Og de spiller skide godt og friske. Og i øjeblikket så er de i gang med den første Slap Rock sang nogensinde. Og måske har I allerede lært om fed. Nej, jeg kunne aldrig tænke at flytte til Tjøenhavn. Der ser alting ud som bare faste lavn. Er glået nu og er på mange glæder. Er I at drikke avler og tror. Det er sådan i interesser af går og bil. Og sådan i køber ryggen af vores bror. Og det er jo lige stil op i himlen. Og din død er et af nabos brådko. Eller gå til mand på fornen midt i rømlen. Er Jan, der brækker sig over din søndagsko. Nej, jeg kunne aldrig tænke at flytte til Tjuenhavn. Jeg ser jo alting ud som bare faste navn. Nej, jeg kunne aldrig tænke at flytte til Tjuenhavn. Jeg ser jo alting ud som bare faste navn. Og så kan jeg sige oven i hatten, vi skulle heller ikke, hvad kærlighed angår, der er vi sgu ikke bange for at betale for, hvis det skal være. Her kommer den. Du ser hvad jo, har du kvalm i derne. Du bliver, du har purser på din tjen. Løs ind igen, du kom hjem fra festen. Skal hen af morgen, før du så ind. Hvor er træls ham din fætter fra Viborg. Hjem dit er sø, for det du sådan skulle spille din dag. Jo jo, selvfølgelig skal du tage dig af familien. Men du har tåren din gyldne ring af. Er min ringmund for stram til din finger. Så må vi have studie i. For forlorten er klokken de ringer. Så skulle det problem, der jeg var til at se. Jeg sagde hjem på mit kammer og spekulerer. Det er da grov, som mundene finder du egentlig hård. Er 20 eller 30, der har besøgt det. Siden vi to blev forlovet for i år. Na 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 na.
testament for at ske syn. Er vi godt, at det er en måde dog på tungen til. Men hvad for, at din finger til hæver. Ja, det er for, det er godt, kun det er ved. Er min ringmål for stram til din finger, så må vi have stykke jer i. Og på lorden, når klokken de ringer, så skulle det problem, der jeg måtte se. Åh nej, bedte Anna, da morgen blev gal. Selvfølgelig er der løn, når jeg tager sin kald. Og står af hos et, det går tilbage. Det skal da dit helbred, bedte Erna er nervøs med. Jeg tøs nok, du skulle se, at jeg kom til dagdom med din høj. Jamen, det kunne da være både ilt og engelsk syg. Ja, eller også sådan måske bare svulmen op med høj. Bedte Erna, når nu vi til. Vi er blevet rige, og vi har fået rigen ved den lejlighed. Så skal der slet ikke noget problem med alle dine fætter. For så er de velkommen hjem hos os til kringel og te. Ja, men ring munden for stram til din finger. Så må vi have støtte jer i. For på lorten, ja klokken de ringer. Så skulle det problem, der jeg var til at se. Er min ringmund for stram til din finger. Så må vi have støtte øje i. For på lorten, når klodsen de dingler, så skulle de problem, der jeg var til at se. Tak skal jeg. Så siger Stormopband tak for jeres opmærksomhed. Mine damer og herrer, kan I have en god festforsæt. Derovre på trommer, der er det Mads Andersen. På bas er det Michael Andersen. Og guitar, Torbjørn Mørk Albrechtsen. Guitar, Pelle Stil Guitar, Ole Albrechtsen. Jeg hedder Kent Torbjørn. Og det sidste nummer, vi vil spille for jer, det hedder Fundament Jensen. Heldigvis er der sådan, som det er det, vi skal. Heldigvis er man over lav. Her er folk, der taler, da jeg ryger gød på mig. Nu skal der sidst nok komme ud og rege. Måtte hun blev en så dyr på vinter nummer 5. Det skulle jeg kunne komme til mig. Det er en smut på mig, det hele er bestemt. Og det var det, nej, jeg er ikke pæk. Let's get it right.
50 år siden, da vi spiller på Hirsted Kro. Jeg ser her i en løsbryst, og venter på at gå nu. Jeg kan se mig med, der holder fjertre i maden af sit løv. Jeg kan ikke forfærdelig dags natt her, der er sat det op i hans knis. Så, kom over herop, stop en is i spejt, og I skal nok ind og glip hans knæl. Der er rigtig, rigtig mange, der piller i det is, når de holder for vel. Jeg vil høre sit dag i stue, tag med.
lidt om at svæve på folk og fjerne her. Hvem gik af med den nat? Jeg har sundt i min lære. Jeg tror, min far har i år i aktivhjem. Så fik jeg sødet med hjem. Da jeg står, er nok så om i hjem. Det er de fisker ham op. Der kommer hans cykel. Ja, der er lige så pænt som ny. Og der kommer Peter Bull. Hold da kæft, som er i spræller. Ja, så blev han nok nødt til at pjat på skole i morgen. Det var rigtig sjæler. Yeah.
at synge et par af vores yndlingssanser, vores sange og en pris til naturen her i Paris. Vi begynder med en sats af hen. Morning, praise.
Thank you.
musik, og jeg er her i den næste halve times tid. Thank you.
Lolland Søn Rundvig mere. Den hedder Første Budstykke. Sådan nogle brudstykker, de har det med at gå i mod, men det må der jo være en eller anden særlig grund til.
skal I have. Så kommer vi til en vals, en stille vals i september, hedder den. Thank you.
Tak for jer.